Men hvad så nu? Ender vi alle som digitale nomader, og er det kun en positiv udvikling? Det kan du svare på, Carsten Sørensen, professor ved London School of Economics. Du har forsket i fænomenet digitale nomader i en årrække. Hvem er det typisk, der bliver digitale nomader? Så man kan lave en distinktion mellem sådan almindeligt mobilt arbejde, som er mere og mere udbredt, hvor folk de sådan rejser lidt ud fra deres virksomhed og laver ting og sager, og så tager de tilbage igen, og de arbejder måske hjemme som fleksibelt arbejde, og så sådan mere nomadearbejde, hvor man i højere grad rejser geografisk rundt, og der kan man sige, der er der ligesom to typer. Den ene, det er en ungdom, eller relativt unge mennesker, som for eksempel typisk i mediebranchen, som har i stand til at tjene penge, samtidig med, at de ikke er bundet geografisk til et sted. Og så den anden gruppe, som typisk er ansat af firmaer, som kan rejse jord og rige rundt, eller måske kun til nogle få steder, for at opsuge lokale kulturer og tale med lokale folk, der bor de steder, for at finde ud af, hvordan tjenester og produkter og forskellige ydelser skal laves. Og det er klart, alt det her, det er muligt, fordi at der er en teknologi og arbejdsformer, den måde, man leder arbejde og styrer arbejde på, er under forandring, sådan at arbejdet i højere og højere grad bliver både individualiseret, men også mere og mere afhængigt af andre. Så det på samme tid er man mere afhængig af hinanden, men det er på en anden måde end tidligere. Man behøver ikke at sidde det samme sted. Så det individet udfører kan i højere grad måles separat fra andres indsats. Hvad er fordelene og ulemperne ved at være digitale nomader? Jamen, det er jo svært at argumentere mod en strand på Bora Bora og en laptop og lidt wifi. Så det er klart, der er jo oplagte fordele. Det er typisk det, diskussionen går på, det er, at det kunne da også være dejligt. Alle de folk, der sidder på deres lille kontor og keder sig, det regner udenfor, de tænker, sådan kunne jeg da også godt tænke mig. Så det er klart, der er kæmpe fordele i forhold til fleksibilitet. Der er også fordele i den forstand, at man måske føler, at man er mere i forhold til dem, man arbejder sammen med, om det er en organisation, eller man arbejder for sig selv. Altså, man har mere medindflydelse. Man er i den forstand en rigere medarbejder, fordi man har større indflydelse på de detaljerede beslutninger i ens arbejdsliv. Så det er en kæmpe fordel. Men der er desværre også mange ulemper. Så det man kan sige, det er, at folk, der arbejder fleksibelt, de vil ofte arbejde mere end andre, fordi grænser de brydes ned, og det hele det bliver flydende, det flyver ud i et. Og hvis man er god til at arbejde som fleksibel arbejder, så er man god til én ting specielt. Man er god til at sætte sig selv mål. Man er god til at styre sit eget arbejde. Det vil sige, at man er god til at konkurrere med sig selv, hvordan man kan lave mere og mere og mere. Og det betyder altså, at man hurtigt får sig sat ind i en situation, hvor man er overcommitted, som det hedder på engelsk, altså hvor man simpelthen har mere på sin tallerken, end man kan spise. Og så har vi problemet, så bliver man meget nemt kørt ned. Og specielt hvis man arbejder i en organisation, hvor der er sådan relativt politisk, altså hvor det er vigtigt, hvordan man er opfattet af andre, så er det typisk sådan, at man vil overkompensere for at være sikker på, at andre ikke synes, at man ikke bidrager nok, fordi de ikke kan se, hvad man laver. Hvor udbredt vil det her fænomen blive i fremtiden, tror du? Altså, som man siger, det er svært at spå, især om fremtiden, så det er ikke godt at vide, men det er min faste overbevisning, at det her det er ikke noget, der bliver meget udbredt. Det er klart, det kan godt være, at der er flere mennesker, der kan skabe sig selv et liv på den her måde, men altså, hvis vi bare ser på en lille ting, nemlig dit CO2-fodaftryk, så er det klart, at for at rejse verden rigtig rundt på daglig basis, det kræver, at man flyver nok, og det er ikke sikkert, at det er så populært i fremtiden, som mit barn og mine børnebørn, jeg tror ikke, de kommer til at flyve meget. Men det er klart, altså det at arbejde er individualiseret, og det at arbejde er mobilt, det at man ikke behøver at sidde på en arbejdsplads og glo ud af vinduet og ønske mig udenfor, det er klart, det kan godt være, det ændrer sig, og det kan man faktisk, der er der mange, der har spået, at det vil ændre sig radikalt. Og en årsag til det er selvfølgelig, at virksomheder, de er interesseret i at spare penge på kontorleje. Og det betyder, at i stedet for at have et kontor, der står tomt, så har man nu et kontor, hvor der altid sidder en i, men det kan være, at der er 8 eller 10, der deler den kontorsplads. Så det tror jeg er vigtigt at tage med, at det er både i den individuelles interesse i at være mere fleksibel omkring deres arbejde, det er i organisationernes interesse for at spare penge på kontorleje, men det er også i organisationernes interesse, fordi
hvis du kan arbejde hvor som helst, hvornår som helst, og med hvem som helst, jamen så er det jo vigtigt, at de finder ud af, hvor skal du være, hvor er det godt, du arbejder. Det, der så også er vigtigt at forstå, det er, at der er andet i en arbejdsplads, end bare en kontorplads, hvor man sidder og kigger ind i skærmen. En arbejdsplads er et anker om socialt samvær, og vi har alle sammen brug for at have socialt samvær. Så det vil sige, at hvis vi ikke sidder på arbejdspladsen og mødes over en kop kaffe eller te, jamen så skal vi jo mødes nogle andre steder. Vi kan ikke bare have at der er millioner af mennesker, der løber rundt helt for sig selv, uden at snakke med andre. Og det er enormt vigtigt, at vi har steder, vi kan mødes, hvor vi ikke er på. Så når vi snakker med kunder, så er vi på. Men det er også vigtigt at kunne snakke med folk, hvor man ikke behøver så hele tiden at tænke på at close the deal og sælge noget, men også kan slappe lidt af og være lidt ærlig over for hinanden om, hvordan det nu gik, da man prøvede at sælge et eller andet. Så det, der så er vigtigt her, det er, at hver gang man har de der grænser, man bryder grænser ned, så man ikke behøver at sidde bestemte steder, man ikke behøver at arbejde med bestemte personer, men det kan fleksibelt arrangeres. Jo højere grad er der behov for, at man også skaber nye grænser, så folk ikke ender med at blive fuldstændig forvirrede. Så det her, det er i virkeligheden et spørgsmål om, og vi skal lære os selv som organisationer, som individer, hvordan vi etablerer grænser, der ikke var der før. Et af de firmaer, jeg har kigget lidt på, de har etableret grænser for, hvornår man kan bruge e-mail på mobiltelefonen, for eksempel. Så man kan sætte alle mulige grænser op. Hvornår skal det være lovligt at ringe til en person? Så i de individuelle tilfælde kan man sætte forskellige grænser. Og det tror jeg, der er det vigtigt også at forstå, at alt det her med globale nomader og alt sådan noget, det er jo eksotisk, og det taler jo til vores lyst til at rejse, og det taler også til vores lyst, i stedet for at sidde på arbejdspladsen hjemme i grå Danmark eller i grå England, og være et eller andet sted nede på en lille ø med et palmetræ og en drink i hånden, og så en laptop på skødet, og så sidder man der og skriver og tjener penge. Men det er ikke noget, der bliver noget for os alle, og det tror jeg på mange måder, det nok også er godt for os alle sammen. Nu skal vi besøge Innovation Lab i Aarhus. Innovation Lab får dagligt leveret de sidste nye groovy gadgets fra hele verden. Og tro det eller lad være, men den der lyserøde vest er hotteste mode lige nu. Taktil feedback eller tactile feedback, det er når vores computer giver os en eller anden form for fysisk respons på de ting, vi laver. Det kan for eksempel være, når man trykker på sin mobiltelefon, og den så vibrerer, når man trykker på skærmen, eller det kan være, når man sidder med sin PlayStation-controller, og den så vibrerer, når man kører galt for eksempel. Eller det kan være som det her, hvor man ikke bare har en pistol, man kan køre rundt på skærmen med, men også en fin, klædelig vest, som faktisk giver en nogle små slag, hver gang man bliver skudt. Ikke alene kan man mærke, at man bliver skudt, men man kan faktisk også mærke, om man så bliver skudt i fronten eller i ryggen. Og hvis vi prøver at gå ind i et spil som det her, så vil vi se, at hver gang jeg skyder, så ryster den her. Og når jeg så bliver ramt, så kan jeg så også mærke, hvor det er. Og det er selvfølgelig en svært ubehagelig fornemmelse, men dog ikke mere ubehagelig, end at man så kan ryster det af sig igen. Det smarte er selvfølgelig, at man udover at kunne styre tingene med tastatur og mus, eller i det her tilfælde pistolgreb, jamen altså, så har man også en række genvejstaster, som man kan bruge til, for eksempel når man skal genlade i det her spil. Andre muligheder er selvfølgelig, at man kan tage det her pistolgreb og skifte det ud med noget andet til andre formål. Det her kunne for eksempel være til at tegne med, og så vil man så på meget kunstnerisk vis bevæge sig rundt på skærmen ved hjælp af den her. Det kunne også være i helt andre sammenhæng. Det kunne være et helt andet interface, der gjorde, at man ville kunne mærke på forskellige overflader for eksempel. Det kunne være en ru overflade, det kunne være en gummiagtig overflade, og så vil man så få igennem sådan et system her en fornemmelse af, hvad er overfladen for en slags. Natasha Friis Saksberg er vores faste trendspotter her i Tomorrow. Hun spotter de nyeste digitale trends, og det vi skal høre om nu er social curation. Den trend, jeg gerne vil dele med jer i dag, handler om, at man putter et interesselag ned over sit sociale netværk.
Så hvis du som Facebook-bruger er træt af de evindelige ligegyldige statusbeskeder om folk, der har bagt spætboller eller anden mere underholdende karakter, så kan du i stedet for finde tjenester, der har fokus på temaet frem for den klassiske relation. Twitter er en af de tjenester, der kom først med at sætte temaet i centrum. Så vi kendte ikke nødvendigvis hinanden, men vi fulgte de temaer, som havde vores interesse. Men Twitter var samtidig rigtig svært at komme i gang med, fordi når man går på, så har man ikke noget netværk. Det skal først skabes og findes. Men nu er der kommet en tjeneste, som hedder Quora, og Quora gør det meget lettere at finde de her temaer, som man kan følge. Så hvis du søger efter noget om fotografering eller hjerneforskning, så kan du finde ordet, følge temaet og se, hvad der bliver skrevet og sagt omkring lige præcis det her område. Det betyder, at du har adgang til en global gruppe af folk, der interesserer sig for eller eksperter inden for lige præcis det område, du søger viden indenfor. I fremtiden bliver det her med kvalitative netværk langt vigtigere end det mere kvantitative, for nu har vi prøvet at have 500 venner på Facebook, og det gav os måske ikke særlig meget. Indholdet er kommet mere i fokus, så det er det, vi kommer til at fokusere på i langt højere grad i fremtiden. Tomorrow er slut for denne gang. Det var et lille kig ind i fremtiden. Og nu kan du overveje, om du har lyst til at blive digital nomade. Vi ses på din laptop eller smartphone, eller måske ude i virkeligheden. Hvem ved? På gensyn.